Sørg nu for, at du får noget hjælp i din virksomhed. Mit navn er Lisa Halskov, og jeg er indehaver af OnlineHaj, og du kigger med i endnu et afsnit af serien Livet som selvstændig. Rigtig hjertelig velkommen. I dagens afsnit, der skal vi tale om noget, som er super vigtigt, og det er det her fænomen, at du kan risikere at sidde som selvstændig og tro, at du skal være supermand eller superkvinde og verdensmester i alting, fordi når du er sprunget ud som selvstændig, så skal du kunne alting selv. Måske kender du den her tankegang. Jeg tror faktisk ikke, jeg kender nogen selvstændige, der ikke har været ramt af den her idé, som er fuldstændig skør i hovedet, men på et eller andet tidspunkt i deres virksomhed, hvor de har tænkt i starten, at jamen, jeg skal kunne det hele selv. Og jeg er stor tilhænger af, at man prøver at gennemskue en hel masse ting for sig selv, før man får andre til at gøre det. Jeg har altid godt kunne lide selv at sætte mig ind i sådan de grundlæggende ting omkring, hvad skal min hjemmeside kunne, hvad skal mit nyhedsbrev kunne, hvordan skal det sættes op, hvordan vil jeg egentlig gerne have mit brand. Alle de der ting skal du have en holdning til, men der er altså ikke nogen, der siger, at du skal lave det hele selv. Jeg får for eksempel en rigtig dygtig redaktør til at redigere mine videoer, redigere min podcast. Jeg får nogen til at hjælpe mig med forskellige ting, fordi det er jo sådan, at det kan godt være, at jeg godt selv kunne gøre det. Men tænk, hvis nu der er nogen, der kunne gøre det meget hurtigere og faktisk meget bedre end mig. Det frigiver tid til, at jeg kan gøre det, som jeg er god til i min forretning. Det du også skal overveje i forhold til det her med at få hjælp, det er faktisk det helt grundlæggende i din virksomhed. Det vil sige, sidder du selv og prøver at lægge hele din strategi, planlægge al din markedsføring, uden at du sådan rigtig ved, om det er rigtigt det, du laver, så kan jeg bare sige, at du ender meget, meget nemt med at sidde og føle dig frygtelig alene, og du bliver fuldstændig overvældet over alle de ting, du egentlig skal prøve at have styr på. Der vil jeg altså kraftigt anbefale dig at overveje at få en business coach. Og jeg skal nok lave en video senere om, hvad delen er egentlig en business coach for noget. Det er det, jeg hjælper mine kunder med i OnlineHaj. Men det en business coach kan, for det er sådan set ligegyldigt, om det er mig eller en anden, du får til at hjælpe dig. Det de kan, det er at stille de rigtige spørgsmål til dig, og få dig til at sætte fokus på det, som egentlig er vigtigt i din virksomhed. Og at du får skabt det rigtige, den rigtige måde, at det føles godt for dig, at komme ud foran det publikum, som du godt kunne tænke dig at tale med. Derfor kan det simpelthen være forskellen mellem at sidde og bakse med det her selv og køre fuldstændig fast, og så faktisk få en køreplan for, hvordan du vil gøre det. Få en køreplan for din markedsføring. Få et overblik over, hvad de næste rigtige skridt er lige præcis for dig og for din virksomhed. Så det kan jeg varmt anbefale. Det er en af de ting, jeg fortryder voldsomt, at jeg ikke gjorde noget tidligere. Jeg var alt for længe om at bede om hjælp og række ud til nogen, som kunne hjælpe mig videre i min business. Og efter jeg har gjort det, så tager jeg simpelthen nogle kvantespring på en helt anden måde, end jeg gjorde før, hvor jeg simpelthen var nødt til at prøve mig frem, lave fejl. Og du får aldrig afskaffet at komme til at gøre nogle ting, der ikke fungerer, men du får meget bedre klarhed over, hvad der skal til for, at du kommer til at rykke og kommer ud over stepperne. Så det kan jeg varmt anbefale dig. Jeg håber, at det her var lidt stof til eftertanke. Det er som sagt endnu et afsnit i den serie, der hedder Livet som selvstændig. Jeg lægger linket til, i hjørnet, der lægger jeg linket til en playliste, jeg har lavet, hvor alle afsnittene de bliver lagt ind, hver gang jeg udgiver nye afsnit. Og så håber jeg selvfølgelig, at du har lyst til at stikke videoen et like her nedenunder. Det gør nemlig, at der er endnu flere, der kan se den, og så kan jeg også se, at du har fået noget ud af indholdet. Har du lyst til at lægge en kommentar, fortæl mig, at det her noget, du kan relatere til. Kender du følelsen af at sidde og tænke, at jeg skal jo kunne det hele selv, og kan jeg ikke det, så er det nok mig, der er noget i vejen med. Så vil jeg sindssygt gerne høre fra dig. Så læg en kommentar nedenunder, og så husk også at abonnere på kanalen, for så får du nemlig besked næste gang, at jeg uploader en video i serien. Hvis du også klikker på den lille klokke nedenunder, jamen så får du faktisk en lille notifikation næste gang, jeg uploader en video i serien. Og med de ord, så vil jeg egentlig bare ønske dig en fortsat helt fantastisk dag. Ha' det rigtig godt.